fibernet egentlig for noget? Lad os lige kigge på teknologien. Fibernet kaldes også lysledere og består af glas, som er på tykkelse med et menneskehår. Her har vi lys. Data i fibernettet transporteres med lysets hastighed. Forestil dig, at du ser lys igennem et rør. I den anden ende ser man det med lysets hastighed. Der er ingen forsinkelse. Det samme gælder fibernettet. Fra du sender data til det modtages i den anden ende, oplever du ingen forsinkelse, uanset længden på fiberkablet. På blot én streng fibernet, altså det, der svarer til tykkelsen på et menneskehår, er hastigheden og kapaciteten så høj og kan rumme så meget data, at man kan have millioner af tændte tv, computere eller smartphones samtidig. Fibernettet er den digitale infrastrukturs DNA. Det er byggestenen for alle bredbåndsteknologier. Alle bredbåndsforbindelser starter med fibernettet. Men måske får du det ikke helt til dørs. Undervejs kan andre typer teknologier tage over. Og der er en række forhold, som har indflydelse på dit bredbånd. Alt efter hvilken teknologi du går online med. I det gamle kobbernet stopper fibernettet langt fra husstanden. Med kabelnettet stopper fibernettet også, før det når helt frem til husstanden. Energiselskabernes fibernet følger dig helt til dørs og sikrer dig digitale oplevelser med lysets hastighed helt ind i stuen. Fibernettet er også en fundamental forudsætning, når du er på farten med mobilbredbånd. Fiberen går nemlig helt frem til mobilmasten. Her tager det trådløse signal over. Men hastighederne, du får mobilt, påvirkes af mange ting. Din afstand til masten for eksempel. Og hvor mange brugere der er på samme mast. Bygninger, træer og bakker er ofte i vejen og svækker også mobilsignalet. Det påvirker den hastighed, du modtager, når det foregår mobilt. Det er svært at ændre på, for sådan er de fysiske love nu engang indrettet. Når du ikke kun skal modtage et digitalt indhold, men også vil dele med andre, så skal du uploade. Her er fibernettet unikt. Fibernettet giver mulighed for lige høje hastigheder, både når du modtager og sender digitalt indhold. Med udrulningen af fibernet hele vejen ud til de danske husstande, virksomheder eller offentlige bygninger, vil energiselskaberne en gang for alle sikre, at der er rigelig kapacitet på nettet.